Om ikke så længe, så skal jeg have det her maleri med på udstillingen på Læsø. Læsø Kunstfestival i uge 30. Men jeg skal jo ligesom have gjort maleriet færdigt, inden jeg kan tage det med. Når jeg gør et maleri færdigt, så maler jeg altid kanterne hvide. Rigtig mange maler jo malerierne med rundt om kanten. Det har jeg valgt at gøre på en anden måde, og male kanterne hvide. Jeg indrammer heller ikke mine billeder, men ved at have malet kanten hvid, synes jeg jo ligesom, at det gør maleriet færdigt på sin måde, ligesom når man har ramme på. Så jeg tager simpelthen og bare med den hvide maling og maler kanten her